Hey YouTube i dag, der er vi ude med min forældres køkken, eller ja, mit. Dine forældres. Ja. Du sagde ikke dit fætters. Nej, det var der ikke fedt. Nå, vi har Thomas med, som vi gør. Vi har fyldt vand i en pose. Det er meget spændende. Eksperiment. Ja. Eksperiment blandet på en moment challenge. Det ved jeg ikke, om man kan kalde det. Men vi skal lige have en klemme på det. Ja. Det der vand, det gør det ret ud. Så er vi lige troet. Nej, så kan I se, Thomas han har en blyant i hånden. Det er fordi, vi skal bruge den til noget. Vi så noget sjovt her, vi lige vil prøve. Vi så noget med, at der var nogen, der sagde, at en blyant i igennem en pose, uden der røg vandet. Så det tror jeg bare, vi går i gang med at prøve. Thomas, stikker du den første blyant igennem. Den stikkes, og der kommer ikke noget vand ud. Nej! Thomas. Ja, der kommer selvfølgelig vand ud, hvis man er så dum som Thomas er. Flytten er jo penge. Lad os lige... Sådan der. Nej, der røg vand ud. Har du valgt den for lille blyant? Sådan der. Hold den, så stikker jeg. Jeg stikker den i blyant i. Goddammit, Thomas! Der, sådan der. Okay, 10 sekunder. Vi fylder lige noget mere vand i. Ja. Fordi der er nogle mennesker, de er jo klodset, ligesom Thomas. Kom nu. Så er det lidt mere vand i. Nå. Og den her gang sætter vi lidt stikker, for det var de rigtige, den her. Så kan vi videre. Og Thomas er svært. Nej, han kommer igen nu. Der kan man godt se. Han fik vand i. Ja. Og så nu, der tager vi ikke den blødt. Vi tager en anden blødt. Den er lang nok, og den er... Den er for lang. Den er lang. Og den er lang nok. Jamen, så prøver vi endnu en gang. Vi prøver lidt længere hernede på den. Der kommer ikke vand ud, som I kan se. Det er en ganske normal plastikpose, hvis der er nogen, der skulle være i tvivl. Ja. Og I skal vide, det er ikke noget, vi laver. Og hvis det er, så lad være med at gøre det med glemmer blyanter. Det virker ikke så godt. Det har vi prøvet. Jeg skulle lige Den teste er det lidt for før. stort hul. Ja, den er ikke forstået hul, den kan bare klikke sammen. Og det var lige, det ske igen, det var. Nu er det over, nu er det sjovt. Skal vi have nogle flere blyanter, Mikkel? Nej, det er bare lige sådan her, jo også. Vi tager lidt flere. Nej. Not for. Nej, ikke flere. Den er blevet, den var der lille der. Ja. Sådan. Nej! Blyanten den røg ud. Nå. Det var nok det tidspunkt, hvor vi egentlig skulle til at sige rigtig mange tak, fordi I er så med. Det var lige en uge kort video, og jeg tror, jeg vil sige farvel. Hej hej.